Må jeg godt blive en banan? Og så skal vi lige stige en måde. Sådan det stange, sådan her. Sådan her. Sådan her. Disse kulturuge, som er lavet om til kulturdag, ja. Som I har igen. Hvad forventer I af det dag? Jamen, det var jo simpelthen nogle af os, der havde været med i kulturuge. Vi synes jo alligevel, det var lidt træls i år, at der ikke skulle være noget kultur. Så vi lavede en kulturdag, og det er den, der er her i dag. Og vi havde jo lige regnet med det blæsevejr og de der byvejr, men skidt med det klarer vi også. Så vi har masser af aktiviteter i Nakskov i dag, så vi er rigtig glade for den opbakning, vi har fået af museerne og kirken og alle dem, der er med til at gøre dagen spændende. Så, okay. Og dagen er jo lige startet, men det startede jo godt med 40-40, der er kommet. Det er privatskolen, de er altid fantastisk til at bakke os op, når vi laver noget. Så de er kommet med 40 børn fra deres SFO, så det er jo rigtig, rigtig hyggeligt. Og 40 børn, det var lige mange nok til at være her og lave dyr af frugt og grønt. Så det halve af dem er gået ned i den gamle smede og se, hvordan man smeder det. Og så er der jo ellers åbent på de andre byens museer også, og det er gratis i dag. Og der er åbent i Ostellolåsen. Der har været kirkegårdsvandring både på Jødekirkegården og på vores egen kirkegård. Og nu er der smag på verden nede i værkstedet nede i den røde havnebygning. Og her i eftermiddag kl. 4 er der jo koncert her med Sydhavsøerne på Madorkester. Så der foregår noget i hele byen hele dagen. Jamen det må være dejligt at være med til at vise byen frem på sådan en kulturmæssig måde. Det er rigtig skønt. Det er jo rigtig skønt, at der er så mange, der har lyst til at bakke op om, der har lyst til at være med. Det viser jo bare, hvorfor en aktiv by Nakskov er, og hvor mange ildsjæle der er til at bare være med. Vinkælderen, der rykker ud på torvet i dag. Kunstforeningen, der holder kaffebord i St. Nikolaj i eftermiddag. Og Møllecentrets venner, der står her og laver fiskedam til børnene og bærer pandekager. Og, jamen, det er en fantastisk dag. Og Lytterf er jo flyttet på torvet med popcornmaskinen. Ja. Og det, jamen, det er bare fantastisk. Har du fået nogen ansat med mange hjælpere, der er med i løbet? Nej, altså vi er jo kun, syv i arbejdsgruppen, men vi har jo alle de mennesker, der hjælper til. Og vi er jo så heldige, at vi har fået en gruppe mennesker, som har meldt sig til at være hjælpere til, når vi har arrangementer. Hvis man sender dem en mail eller ringer til dem, så kommer de og hjælper til. De har været her og sat telt op i morges, og ja. Så det er jo skønt. Det er sjovt at være med, når der er opbakning. Sådan her. Rigtig. Han er rigtig god. Ja, for sådan. Han flækker med næsten. Ja, det må man sige. Han er god. Men jeg ved ikke, om I skal slibe bagefter, eller om I har gjort det. Det har vi. Det har jeg. Skal du kigge med det der? På kvisten og gården, hun var ved nummer. Hun levede sin barndom i Gyde og i Gård, og Rennestenens lille, hun blev med hud og hår. Da hun blev konfirmeret på en fabrik, hun kom. Men det var ikke noget, den bedte synes om. Hun hældes med på livet, hun elskede sang og spil. Hvad rager det de andre, at det gik af helvede til? En mund på uden strømmer, et tjavt til drengehår. To falske sorte øjne, i skæve sko hun går. En læset pjallet kjole, ja den er tydelig nok. Hun er en sikker type, i Nyhavns faste stok. Kommer der hver aften
når min at klokken slår. I en af myrens knejper, ja hendes aften går. Med ære til på Sundholm, der får hun sin bekom. For Rennestenens lille er nu en knækket blom. Blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. In case you remember that.